det, der skete for 150 år siden, bliver jo altså mindet i dag. Velkommen, Rasmus Jarlov, folketingskandidat for De Konservative, og Zenia Stampe, forsvarsordfører for De Radikale. Spørgsmålet til jer så er, hvad kan man som nutidige politiker i dag lære af det, der skete i 1864? Hvad er det vigtigste, Zenia Stampe, at slaget ved Dybbøl har lært os? Det er at være realistisk i sin udenrigs- og forsvarspolitik. Og hvad vil altså, jamen, det betyder, at man jo ikke kun skal lade sig lede af sin mavefornemmelse eller sin retfærdighedssans eller idealisme, idealer, værdier, men også hvad er rent faktisk muligt? Altså en analyse af, hvad er vores stilling i verden? Hvilke midler har vi at gøre godt med? Og det var jo det, der fejlede i 1864. Det var den analyse, man lagde til grund for den her politik, der førte til nederlaget. Den var simpelthen ikke realistisk. Så det er realismen. Men handler det i virkeligheden om, at man ikke skal tage kampen op, hvis man godt kan se, at modstanden er for stor? Nej, det handler om, at man bliver nødt til selvfølgelig at lave en analyse, inden at man griber til gevær, så skal man selvfølgelig lave en analyse af, hvad nytter det her? For det er jo ikke nok, jeg synes, det var en rigtig god sondring mellem nemlig realisterne og idealisterne, altså hvor realisterne laver jo også analysen af, er det overhovedet muligt? Men så vil jeg bare lige sige, man kan også godt være idealist forstået på den måde, at man kan godt tro på, at man kan kæmpe for sine værdier og det, man har kært på andre måde, end ved at kaste sig ind i hovedkulskrige, så man ingen chance har for at vinde. Er du enig, Rasmus Jarlov? Er det vigtigste, vi har lært, at vi måske skal tænke os bedre om, hvilke krige vi ønsker at kæmpe? Det er jeg enig i. Det er svært at være uenig i, at man skal være realistisk. Jeg synes, der er mange lektier fra 1864. Vi skal være taknemmelige over for dem, der har ofret sig for, at vi kan have et selvstændigt og frit Danmark. Men man skal også lære, at et forsvar betyder noget. Det er vigtigt at være aktivt med i nogle stærke alliancer, som kan sikre vores frihed og selvstændighed. Og det er også vigtigt, at vi arbejder for en verden, hvor de store ikke får lov til at tromle de små. Og der er en aktiv forsvarspolitik en nødvendighed for, at vi kan sikre den tilstand. Jamen, hvis vi lige tager den første del først, hvordan er det så, at denne her historie viser dig, at det betyder noget, at man har det forsvar, når alle kunne se, at det kunne jo ikke holde? Fordi læren fra den her krig og alle andre krige og tidsalder i historien er jo, at det er den stærkeste, der tromler den svage. Og hvis man er den svageste, og det er man, hvis man ikke har et forsvar, hvad enten det er ens eget eller de alliancer, man er med i, hvor man selv er nødt til at bidrage, vel at mærke. Man kan ikke blive beskyttet af andre, hvis man ikke beskytter sig selv, hvis man ikke selv yder noget til alliancerne. Og det er jo der, hvor jeg tror, vi er uenige, i hvert fald når man kigger historisk på radikal udenrigs- og sikkerhedspolitik, at I ikke vægter nok, at vi skal være aktive med vores egen forsvarspolitik for at få den beskyttelse, som vi kan få. Og det kunne for eksempel være, når man ser det, der foregår i Ukraine, ja, så har vi, det viser historien, en forpligtelse til at hjælpe det lille land, der bliver trynet af det store. Ja, det synes jeg, og blandt andet med udgangspunkt i vores egen historie, når vi kan se, hvordan det er at blive invaderet af en stormagt, og hvor smerteligt det kan være. Her var det måske nok i et eller andet omfang selvforskyldt. Eksempelvis Ukraine, så synes jeg, vi har en forpligtelse til at hjælpe dem. Nok ikke militært, fordi jeg er enig i, at man skal ikke starte krige, så man ikke kan vinde, men så må vi banke dem økonomisk i stedet for. Vi skal i hvert fald stille os på de svage landes side. Historien forpligter. Jamen, så kommer vi så videre til den anden lære. Den første var realisme, den anden er institutionalisme. For jeg har ikke noget imod at føre en aktiv udenrigspolitik, men det skal være inden for en institutionel ramme. For det er klart, at som lille stat eller småstat, som jo er et ord, mange af os ynder at bruge, selvom jeg tror, der er nogen, der falder sig lidt for brystet, der er det jo kun i vores interesse, at vi styrker det internationale retssamfund. Og det vil sige, når vi bruger forsvaret, når vi bruger de militære muskler, som vi også er tilhængere af, vi skal have, så skal det foregå inden for en institutionel ramme. Og det skal ikke være tomme trusler, som jeg synes, man tit hører fra de borgerlige, som har en eller anden forestilling om, at vi, lille Danmark, skal gå foran og svinge sablen eller geværet, eller hvad det nu er. Og der siger vi bare, vi vil gerne bruge militær magt, men det skal bygge på en realistisk vurdering af, nytter det her? Kan vi vinde det her slag? Mm. Og så skal det altså også være inden for en institutionel ramme, hvor man overholder internationale lov. Men følge den tankegang, så skulle Danmark vel ikke have på nogen måde deltaget i krigen i Irak? Nej, og så er det jo der, problemet opstår, fordi hvis man sidder og venter på et mandat fra FN's Sikkerhedsråd, så får man det jo ikke blandt andet i en situation som Ukraine, fordi Rusland sidder i Sikkerhedsrådet. Så det, der er vigtigt, det er, om loven er på et ordentligt, eller krigen er på et ordentligt grundlag, om det er en forsvarskrig, og det skal det selvfølgelig være, at man skal ikke kaste sig ud i. Så der er noget moral, der står højere der end juraen? Det synes jeg, der er. Altså, man kan jo ikke sidde og vente på, at Rusland giver grønt lys i Sikkerhedsrådet på, at der skal indføres sanktioner via FN, så der er grænser for, hvor langt man kan tage den der institutionstankegang.
selvom det selvfølgelig er rigtigt, at det er i Danmarks interesse, at der er nogle spilleregler, og det er netop det, vi skal være med til at håndhæve, i stedet for at acceptere, når Rusland eksempelvis annekterer en del af et andet land, uden nogen som helst antydning af en legitim grund. Og det er så spørgsmålet, hvordan vi agerer udadtil, men hvad med indertil? Fordi spørgsmålet er jo, at om vi har lært også af 1864, at det, der var afgørende, det var, at vi kunne holde sammen på vores land i kraft af en historie, i kraft af et fælles sprog, i kraft af noget kultur, og måske ikke så meget i kraft af, at vi er en stat. Ja. Altså, hvor afgørende er det, man? Hvad har historien der lært os om det? Jamen, den har jo blandt andet lært os, at vi har fået en meget effektiv nationalstat, og nationalstaten netop fungerer. De mest velfungerende demokratier findes i Vesteuropa, hvor vi har de her velfungerende nationalstater. Det er værd at værne om. Det er også værd at værne om den fælles kultur, vi har i Danmark, fordi den binder os tæt sammen. Og så har den sagt en masse om danskhed også, som historikere kan sige en masse om, og vi bør huske, at der også er nogen syd for grænsen, som vi ikke må glemme. Men er du enig i det, Signe? Fordi hvis man skal følge din logik, ja, så er det vel ligegyldigt om tyskerne så kom og rent faktisk tog os, hvis så længe vi kunne holde fast i danskheden, i den danske kultur, den danske stat, vores danske demokrati, så havde vi det stadigvæk, når fjenden så forlod os igen. Ja, altså, der er i hvert fald ingen tvivl om, synes jeg, at læren er, at en stærk nationalstat ikke kun bunder på et stærkt militær eller værnepligt, som jo er en af de ting, man typisk kæder sammen med nationalstat. Det bunder altså også på en stærk fælles identitet, og det kan være sproget, det kan være alle de bevægelser, som jo øvrigt voksede op der i slutningen af 1800-tallet, andelsbevægelsen, arbejderbevægelsen for den tages skyld, alt det, som kendetegner det danske velfærdssamfund. Men så er grænserne sådan set ligegyldige, og forsvaret for grænserne ligegyldige? Nej, fordi man vil jo stadigvæk gerne være suveræn og bestemme over sit eget land. Det er jo sidste ende, det handler om, det er, at vi er herre i eget hus. Så på den måde betyder suverænitet jo noget. Men vi er jo også på vej ind i en europæisk konstruktion, hvor man finder måder, hvor man kan beholde sin nationale identitet, men samarbejde på tværs af grænser. Og det er jo måske det, der gør, at vi er meget positivt stemt over for EU. Det er, fordi vi tror på, at det kan lade sig gøre ved at styrke sig indadtil at fastholde den nationale identitet og sammenhængskraft, samtidig med, at man har grænseoverskridende samarbejde der, hvor det giver mening. Altså, jeg vil tage fat i det, som vi er enige om så her, og det er, at det er rigtigt, at man skal have noget at være fælles om, og det er selvfølgelig ikke kun værnepligt og militæret, det siger sig selv, det mener jeg jo heller ikke. Det er, at man har en kultur, man har et sprog, man har nogle institutioner, et kongehus for eksempel, som jeg tror, du er imod, sådan nogle ting, der skaber et fællesskab i en stærk stat som Danmark. Og det er de ting, der skaber en sammenhængskraft, og det er ting, man skal sørge for at styrke og holde fast i. Og det er meget vigtigt, at man ikke glemmer, at den her nationale identitet virkelig har været succesfuld i hele Vesteuropa og sørget for, at vi har nogle meget stabile og velfungerende demokratier og rige samfund. Og det mener jeg faktisk er baseret på nationalstaterne, fordi de skaber en meget høj grad af tillid og sammenhængskraft og loyalitet over for hinanden, og det synes jeg er en stor fordel. Må jeg sige noget dertil, fordi nu snakkede vi om Ukraine tidligere, hvor du også siger, at man skal hårdt mod hårdt, og nogle gange skal man reagere osv. osv. Jeg synes jo også, at en af lærerne efter 1864, det er jo netop, at der er andre tangenter, man kan spille på, så at sige. Fordi at vi fandt jo ud af, at militæret, det var nok ikke vores vej til at bevare vores suverænitet eller i hele taget styrke vores egen identitet. Det var økonomi, kultur osv. Og det var også den måde, man prøver at ramme Rusland i dag. I stedet for at opruste og starte en eller anden ny kold krig, så prøver man jo at ramme på prestige, på at ramme på økonomi osv. Og det er jo læren efter 1864, læren af de stater, vi har opbygget, det er, at det ikke kun kampe, altså krig og militær osv., der tæller. Det er jo også økonomi, det er kultur, det er den type værdi. Men i den ligning, og det er også der, hvor vi kan slå igen. Men i den ligning, der kan forsvaret jo så helt undværes. Ja, jeg synes nok, at vi skal have alligevel en eller anden form for garanti, og det er jo også derfor, at vi er medlem af NATO, og vi har et internationalt retssamfund. Men der er jo ingen tvivl om, at det er jo det sidste middel, du bruger i værktøjskassen, og inden det, ja, der bruger du økonomi og prestige osv. Det er klart, men jeg tror, at preusserne har en anden erfaring af, at militær ikke nytter noget. Fordi det der er sagen, det er jo, at militær nytter ikke noget, hvis det er sværere end fjendens. Og det er derfor, vi skal sørge for, at vi i vores alliancer har et stærkere forsvar. Det er sjovt, du siger Preusserne nu, fordi hvad er Tysklands lære af 2. verdenskrig? Altså, de er jo nogen pacifistiske, fordi for dem ligger det jo meget tættere på, end 1864 gør for os. Så de er jo meget mere tilbageholdende med i virkeligheden at bruge militære virkemidler, end vi er. Og der ender den så diskussion i aften. Tak skal I have begge to, fordi I kom. Ja, det var Deadline på denne langfredag på Gensyn i morgen.